Lige efter jul modtog Løgstør politi en anmeldelse fra en nu 36-årig kvinde. Hun siger, at hun som 13-årig blev voldtaget af sin far og fødte et barn. Hendes far dræbte straks barnet med moren som vidne. Politiet har gravet ved den ejendom, som familien boede i dengang, men det er ikke lykkedes at finde noget. Det er en sag, der er blevet efterforsket meget seriøst, som en drabsag, som er noget af det alvorligste forbrydelse, man kan begå. Jeg har ondt af hende, at hun skal bevæge god i de uvisse. For hun ved jo da selv, hun må få den lille. Og hun er også selv klar over, om det er sammen med faren. Hun har fået den. Men jeg har altid kunne huske noget helt fra, hun var, vi var nygift og sådan noget, der var et eller andet i vejen, men jeg kunne ikke sætte ord på, hvad der var jo. Jeg så, når hun blev misbrugt flere gange. Hvis det er ved de 1980 eller deromkring, så er hun ikke ondt af hende bare 20 år nu. Det er synd, det er helt sikkert. For at forstå Dortes spinkle håb om, at hendes lille datter ligger begravet på Næsborg Kirke øst for Løgstør, skal vi tilbage til en episode, der fandt sted i 1980. Her fortæller Svend Aage Jacobsen, at et graverægtepar fandt et barnelig. Ikke i en kiste, men et spadestik under jorden. Så siger de jo så, at de mente, det var faren, der har misbrugt hans datter. Og hun fik en lille sammen med ham. Og de mente, han har begravet den heroppe. Men du fik at vide, at det skal vi ikke snakke om. Så sagde kirkebetjenten til mig, der kan jeg sige, hvad er det for noget, det deroppe? Så sagde han, det snakker vi om. Men han kan jo godt være heroppe en aften eller nat, og så graver han hul her. Og så stopper han dernede. Der skulle gå over 20 år, før fortrængte minder om seksuelt misbrug dukker op i Dortes bevidsthed. I en sag eller sag omkring seksuelle overgreb af børn, er det jo ikke unormalt, at børnene i første omgang forsøger at fortrænge den forfærdelige oplevelse, de har været udsat for. Og vi ser der i hvert fald i andre incestsager her, der kan godt gå over, inden offer, altså de forurettede, kommer og anmelder det til politiet. Altså det, at man fortrænger, det er simpelthen en overlevelsesteknik, fordi at man kan ikke holde ud til at huske så voldsomme ting. Altså hvis man vågner næste morgen og har det i tankerne, så kan man simpelthen ikke holde det ud. Da Dorte deltager ved en jubilæumsfest på Års skole, får hun det dårligt. Barndomserindringer dukker op til overfladen. Det starter i glemt. Det mest smertefulde er erindringen om graviditeten. Den vender vi tilbage til, for incestforholdet startede længe før. Det længste, jeg kan huske tilbage, der var jeg 3 år, hvor det var samleje. Det var forfærdeligt, og jeg vidste jo ikke, hvad det var. Jeg vidste jo ikke, hvad det var for noget. Men jeg vidste godt, det var et eller andet, som en far ikke skal gøre ved sit barn. Men senere kan jeg huske, da jeg nok været 4 år, hvor at han simpelthen løber efter mig ind i stuen. Og jeg er så rædselsslagen. Men han ler. Han synes, det er bare en leg. Det er sjovt for ham. Og han fanger mig og voldtager mig. Dortes 7 år ældre søster bliver også udsat for overgreb i barndomshjemmet. Når man hørte, at døren gik, så blev jeg fuldstændig knudt. Men så tænkte jeg, at så lukkede jeg følelserne væk. Og der er det nemlig. Følelserne kommer væk. Og så skal det bare overstås. Vi talte aldrig om det. Hvorfor ikke? Det kunne vi bare ikke. Det var så forfærdeligt. Der er nogle ting, der kan være så forfærdelige, at man simpelthen ikke kan tale om det. Hvad har hun betydet for dig? Jamen altså... Men lige han pause. Ja. Og så også noget, jeg var så ked af. Det var Dortes blik. Hun havde meget sløede øjne. Det var ligesom at kigge på en blind, når man kiggede på hende. Og det var meget hårdt ved mig, fordi jeg prøvede på at beskytte hende så godt jeg kunne. Men tingene skete jo bare alligevel. Hvis ikke jeg havde haft min søster, så havde jeg ikke taget dig. Og når det var overstået, så tog jeg hende jo op til mig og trøstede hende så godt jeg kunne. Som barn forsøger Dorte at tage sit eget liv uden held. Samtidig fortsætter incestforholdet mellem far og datter. Da Dorte bliver 12 år, opdager hendes mor, at Dorte er gravid.
Er det ikke længe siden, du har haft menstruation? Jo, det er det jo. Jamen, er det far? Siger hun. Og det er det jo. Jeg går jo ikke med mænd og med drenge. Jamen, det skal vi nok ordne, siger hun. Der er hun sådan lidt venlig mod mig. Så tror jeg jo ligesom, der kan komme løsning på det. Men det kommer der jo aldrig. Og han bliver så utrolig vred. Hun fortæller ham det jo så. Og så ligger jeg og sover, og så kommer han og vækker mig. De er så også gået i seng og taler om det. Og jeg har været lige ved siden af deres soveværelse. Og så hiver han mig ud af sengen og ind i hans seng, og så får jeg bare tæv med en livrem. Og siger han, din dumme tøs. Jeg blev fuldstændig tom indeni, da hun fortalte mig det. Og blev rasende. Var der ingen, der opdagede noget, siden af dine klassekammerater? Jamen altså, jeg blev jo ikke sådan gravid på den måde. Men det satte sig bare over det hele. Jeg blev bare utrolig bred. Utrolig bred over hofterne. Og bare sådan rigtig robust at se på. På et tidspunkt konfronterer Dorte sin far med spørgsmålet om, hvad de skal stille op med barnet, der når som helst kan melde sin ankomst. Det skal jeg nok finde ud af, sagde han. Der vidste jeg, hvad der skulle ske. Der gik det op for mig, hvad han ville gøre. Det kunne jeg ligesom regne ud på den måde, han sagde det på. At det barn skulle ikke have lov at leve. Der blev jeg klar over det, og det var forfærdeligt. I dag husker Dorte tydeligt den dag, fødslen gik i gang. Mor, siger jeg. Og forklare, hvad der er sket, siger hun. Om det er bare vand, der er gået, det er helt i orden. Altså, de er venlige nok mod mig der. Der er ikke noget. Og så kom jeg jo ind i stuen, og det gør bare ondt. Og så kom jeg op og ligge, og så får jeg pressevejer. Og jeg kan ikke sige, hvor mange pressevejer jeg har. Men der går ikke ret lang tid, så føder jeg. Og det er en lille pige. Og hun græder, det lille barn. Hun er bare helt i orden. Og så går han ud i køkkenet. Det er lige oppe af stuen. Og hun græder jo hele tiden. Så lukker han døren. Så går det ikke ret lang tid. Så holder hun op med at græde. Og så siger han, den er død. Det her skal vi ikke snakke om til nogen. De fandt ingenting, for det var så mange år siden, at de bitte knogler, de var opløst. Uden et lig er det selvfølgelig svært at gennemføre en drabsag. Jeg tror, at der kan sidde nogen her i Nordjylland med en viden om det her. Og kunne give et fingerpeg om, hvor man kunne finde liget. Og det håber jeg virkelig, hvis der er nogen, der sidder med en viden, at de vil komme frem med den nu. Hvad skal der til, for at man kan genoptage sådan en sag her? Jamen, som jeg sagde, så drabsager forældes jo aldrig. Så hvis der kommer nye væsentlige oplysninger frem i sagen, så kan den selvfølgelig altid genoptages. Men altså, tiden arbejder jo lidt imod. Altså, det gør det jo ikke nemmere, jo længere tid der går, at eftersøge et lig af et spædbarn. Jamen, det er alvorligt. Men det er nemt sikker for, det er indrømme. For han burde have en straf. Dorte og hendes søskende er vokset op i et hjem, hvor troen på Jehovas vidner spillede en stor rolle. Siden sagen er kommet frem, har her ikke været megen opbakning at hente. Tværtimod har Dorte, hendes mand og søster fået at vide, at de risikerer at blive udstødt, hvis de omtaler sagen i pressen. For de fleste en hård straf. Det er der jo ikke noget at gøre ved. Jeg siger sandheden, og Bibelen, den opfordrer til, at man siger sandheden. Og Gud, han vil have sandheden frem, og det er det, jeg gør nu. Det er gør utroligt ondt, at den måde, vi er blevet behandlet på. At de ikke har gjort ham noget, det kan vi ikke gøre noget ved, jo, fordi politiet har ikke gjort ham noget, eller fængslet ham. Men den behandling, vi har fået i hele sagen, den har vi utroligt svært ved at tackle. Det sårer utroligt meget. Søstrene har afbrudt al kontakt til forældrene, der i dag bor i en by i Himmerland. Altså det, jeg længtes efter, da jeg begyndte at huske det her, det var, at han ville sige til os, at jeg er virkelig ked af det, jeg har gjort. Nu vil vi prøve at finde ud af, hvordan vi kommer videre. Men det eneste, han sagde til os, det var, at hvorfor vi var så onde ved ham at komme og sige det her 40 år efter.
og at vi skulle tage og bede til Jehova, og ikke bede til dæmonerne, sagde han. Iskoldt. Det var meldingen, vi fik. Dorte og hendes mand giver ikke op. De har stadig et håb om at finde livet af Dortes datter. Hvor vi kunne få det begravet, og vi havde et sted, hvor vi kunne komme op og besøge det på en måde. Og få givet det et navn også, hvis man kunne gøre det. Jeg ville gerne have et sted, hvor jeg kunne gå hen og sige, her er mit barn. Det ville betyde så meget for mig. TV Nord gør endnu en gang opmærksom på, at Dortes far ikke er blevet dømt. Han er desuden blevet tilbudt at medvirke i programmet, men har ikke ønsket det. Det er jo en dybt ulykkelig barn, der sidder der. Og mørke rande under øjnene og sover aldrig godt. Og bare den der følelse, som jeg også kan huske, altså det her liv, det er ikke værd at leve. Så længe 37-årige Dorte Tvejtier overhovedet kan huske tilbage, er hun blevet seksuelt misbrugt af sin far. En skæbne, hun deler med sin 7 år ældre søster. Altså, jeg har også været udsat for det mange gange. Men jeg tror, jeg er ret god til at pakke følelser væk. Jytte Frederiksens børn har også været udsat for incest. Det var når min bror og mig, vi var på ferie deroppe. Hvad så? Ja, så gjorde han det, både ved mig og ved min bror. Det var seksuelt ind i munden. I denne udsendelse fortæller Dorte hendes søster Niese om, hvordan de som børn er blevet seksuelt misbrugt af en og samme person, deres far og morfar. De fortæller også om, hvordan de føler sig svigtet af det trossamfund, Jehovas vidner, de er vokset op med. De mener, organisationen har gjort alt for at dække over sagen. Store vasker skal foregå indenfor, sådan at det ser ud som, det er så pænt det hele. Jeg var så gået til politiet, på grund af, at jeg havde været udsat for seksuel misbrug. Og det var de meget gale over, at jeg havde gjort. Fordi at det skulle vi først have haft lov til af dem, af de ældste, som de ledende hedder. Altså det gør mig godt nok utrolig ondt, at de ligesom siger til os, at det kan altså godt være fantasier og ligefrem dæmoner, der har påvirket os til at få de billeder frem. Voksne, der har været udsat for incest i deres barndom, fortrænger ofte oplevelserne. For Dorte skulle der gå over 20 år, før minderne dukkede op. Det mest smertefulde af dem alle var i erindringen om, at hendes egen far gjorde hende gravid som 12-årig. Hun føder barnet hjemme på en landejendom uden for Års. Og så kommer jeg op og ligge, og så får jeg pressevejer. Og jeg kan ikke sige, hvor mange pressevejer jeg har. Men der går ikke ret lang tid, så føder jeg. Og det er en lille pige. Og hun græder, det lille barn. Hun er bare helt i orden. Og så går han ud i køkkenet. Det er lige oppe af stuen. Og hun græder jo hele tiden. Så lukker han døren. Så går det ikke ret lang tid. Så holder hun op med at græde. Og så siger han, den er død. Det her skal vi ikke snakke om til nogen. Dorte beslutter sig for at tage sagen op inden for Jehovas vidner. Hun forestiller sig, at trosamfundet vil udstøde hendes far på grund af hans handlinger. Men sådan går det ikke. Et undersøgelsesudvalg kommer til den konklusion, at Dortes far er uskyldig. Til trods for, at det var almindeligt kendt i menigheden, at faren gav Dorte tungekys til møderne i rigssalen. Nu vil jeg nævne navn, men jeg kender der en person, som også har bemærket det her kysseri, som nu jeg nævnte før. Og personen har også sagt til mig, at det var helt vimmeligt at se på. Så der er andre end mig, der har bemærket det. Sådan siger Dortes storebror, der ønsker at være anonym.
Vi ville gerne have lavet et interview med en fra undersøgelsesudvalget, men her springer man fra en aftale. Efter flere forgæves forsøg lykkedes det til sidst at få et telefoninterview med den præsiderende fra det udvalg, der netop har været med til at rense Dortes far. Jeg tror, at det er blevet vendt mange gange, at en ting er, hvis noget er sket, en anden ting er, man kan bevise det. De forlanger, at der skal være 2 øjenvidner til børnemisbrug. Og det er der aldrig. I 99% af alle tilfælde, der er der kun offret og den, der gør det uhyret. For det første siger de, at fortrængte minder, det har ingen værdi. Og at til en episode skal der være 2 vidner. Og det er jo ikke ret tit, at en voldtægtsforbryder inviterer tilskuere. Og det synes vi helt klart, det skal ændres. Og det håber vi, de gør. I USA sidder Bill Bowen, tidligere medlem af Jehovas vidner. Han har kendskab til over 5.000 incestsager inden for menigheden. I dag hjælper han ofre. En af dem, han har været i kontakt med, er Dorte. I was surprised when I heard her story, but then again, I was not surprised because I've heard horrendous stories involving children in abuse that involved horrendous acts committed against children. Child molesters are going to be protected. So the pedophile paradise is alive and well in the USA, and Denmark has their own pedophile paradise created by Watchtower policy. Du kender også Bill Bowen, gør du ikke det, og har hørt om ham? Og han siger, at Jehovas vidner, det er et paradis for pædofile. Ja, jeg aner hvem han er. Men hvis jeg nu så siger, at Hans Jørgen og Dorte, de siger, at Jehovas vidner er et paradis for pædofile. Det har jeg ingen kommentarer til, end at det er det ikke, fordi vi klart tager os af sager, hvor sådan noget, hvor børnemisbrug er fremme. Fra Jehovas vidners side har der ikke været den store samarbejdsvilje til at medvirke i dette program. Vi har derfor søgt at finde svar på den religiøse bevægelses holdning til incest i bladet Vagttårnet. Her beskriver man, hvordan sager om misbrug skal takles. Hvis anklagen benægtes, må de ældste forklare den, der er fremkommet med anklagen, at menigheden fortsat betragter den anklagede som uskyldig. Selv hvis der er mere end en person, som kan mindes at være blevet misbrugt af samme person. Child molestation means you took that child's innocence. You took its life away. It's worse than murder, because that child is marked for life. Med hensyn til Dortes graviditet mener Jehovas vidner, at de mangler beviser. Hvordan kunne du overhovedet skjule, at du var gravid? Jamen, jeg tog bare på og blev bare større simpelthen over det hele. Altså, jeg fik ikke en stor udstående mave. Det satte sig bare, altså jeg blev meget robust, meget bred over bagen og bare simpelthen kraftig. Og begyndte at gå i stort tøj, så kunne man jo heller ikke se de former, der var. Vi ved nu, der har gået rygter om det, da hun var barn. Da det skete, at hun var begyndt at trives. Lagde du aldrig mærke til noget med hensyn til, at hun lagde sig ud, Dorte? Nej, fordi der blev jeg holdt uden. Altså jeg flyttede hjemmefra den 1. oktober 76. Og jeg kunne ikke forstå, at de ville ikke besøge mig. Kong Salomon siger klogt, kast dig ikke forhastet ud i en retssag. Med tiden vil du måske affinde dig med, at sagen går i glemmebogen. Forfatteren Jane Aamund er nær ven af familien. Hun mener, der er god grund til at få kastet lys over, hvad der er sket. Det gjorde mig forfærdeligt ulykkelig, at der ikke var nogen der, hvor hun skulle søge sin støtte i sin egen kirke, der ville tro på hende. Så det må være forfærdeligt, for det er jo en forfærdelig skæbne at bære på. Jehovas vidner er ikke en del af verden og deltager ikke i denne polemik. Fra sit hjem i Vestjylland opfordrer Jane Aamund Dorte til at kæmpe videre. Du bliver nødt til at gå hele vejen, også selvom det betyder, at I må sætte jer op mod den sigt, der selvfølgelig vil prøve på at skjule det. Opbakningen fra Jane Aamund har betydet meget for Dorte. Altså man er så vant til at få
verbale tæv og fysiske tæv. Det kan man forholde sig til, fordi så kan man ligesom trække sig ind i sin skal. Men når folk viser venlighed, det er næsten ikke til at klare. Siden Dorte fik løst op for fortrængte minder, har hun og hendes mand haft det svært. Samtidig har de skulle tage sig af parrets 3 sønner på 3, 6 og 10 år. De har mange gange hørt Dorte, hun ligger og græder inde i vores soveværelse. Og så er det nogen så kommer de hen til mig og så siger, at nu ligger mor og græder igen. Det er uhyggeligt, fordi at jeg ved, at Dorte er ked af det, og vores børn bliver også ked af det, når de hører mor græder. Ligesom Dorte fortrænger Randi de seksuelle overgreb. Randi overvejer flere gange selvmord som eneste udvej, indtil hendes mor får hende i behandling. Altså, jeg græd mange gange. Jeg kunne græde en hel dag, og jeg vidste ikke, hvorfor jeg græd. Incestforholdet mellem Randi og hendes morfar fandt sted fra hun var 8 til hun var 12 år. Jeg blev truet med, at jeg ville blive slået ihjel. En gang der tog han sådan en stor køkkenkniv på min hals og sagde, at hvis jeg sagde det til min mor og far, så slog han mig ihjel. Og det var fordi, at det var sket en aften, og så da han var gået, så gik jeg ud i gangen, og hvor der var en telefon, og så ringede jeg hjem til mor og far, fordi jeg ville ikke turde ikke at sige til dem, hvad der var sket, men jeg ville bare sige, at jeg ikke ville være der mere, fordi jeg ikke kunne lide at være der. Så vi ville gerne hjem. Og så da min far tog sig telefonen, og så kom min bedstemor så ud, at de har nok hørt, at jeg ringede. Og så stod man der, så kunne jeg ikke sige det alligevel. Først så det er hårdt at ligesom indse, at man har været udsat for det. Men så, jeg har fået det bedre og bedre siden. I alt det her er der sket utrolig mange positive ting, og jeg har haft stor støtte af min mand, ellers så havde jeg slet ikke klaret alt det her. Og mine søskende og mig er kommet meget tæt på hinanden, hvor vi før ikke rigtig havde noget med hinanden at gøre, og bare gik rundt hver for sig, og vi var ikke ret tit sammen. Og hvor vi så nu føler, at vi har en familie, det vi aldrig har haft før, det er simpelthen så dejligt. Nu har vi fået af, jeg vil sige 100% søskenforhold, men 1000%. Det er helt sikkert. Altså, det går rigtig godt nu. Og det er jo bare det, der skulle ske for mange år siden. Det er først inden for de sidste par år, Dorte er kommet tæt på sin storebror. Vi fik jo at vide, at han var et forfærdeligt menneske, og at ham kunne man ikke regne med og ikke stole på. Og da han så heller ikke ville være vidne mere, så var han, altså ham kunne vi simpelthen ikke have noget med at gøre. Han var meget forfærdelig. Og vi lå os altså narre af det. Men det gør ondt at tænke på, hvordan han har lidt. Og det kan jeg altså ikke lige snakke om. Men han betyder meget for dig? Dorte og Hans Jørgen er stadig Jehovas vidner, men nægter at komme til møderne. De vil gerne hjælpe andre, der har været udsat for incest, og hvis ikke de er vidner, må andre vidner ikke tale med dem. Er du ikke bange for, at det har en pris, at I står frem og fortæller om det her? Det er jeg sådan set ligeglad med, fordi sandheden skal frem. Og jeg synes også, ligesom vi hjælper andre i det her ved at stå frem. Det synes jeg, vi gør. At andre ofre også får en eller anden hjælp i det her. Og jeg håber også, at der er andre børn af Jehovas vidner, som vil stå frem og fortælle om, at de bliver misbrugt. Fordi jeg ved, at der findes mange børn her i Danmark, som bliver misbrugt. Og de får bare at vide, at de skal holde deres mund. Og de vil selvfølgelig ikke have haft det frem. Hvordan har du det med det? Jamen det synes jeg, der er forfærdeligt, for jeg synes, det er bedre, at de fik det frem, og så fik dem ud, der gjorde sådan nogle ting, i stedet for at dække over det. Dorte går til Løgstør politi. Hun anmelder sin far for incest og barnemord. Men sagen falder på grund af forældelsesfrist og manglende beviser, blandt andet liget af barnet. Hvordan synes du, at Løgstør politi har taklet den her sag? Jamen, jeg kan sige, at vi i Løgstør politi har taget den her sag utrolig alvorligt. Vi har virkelig gjort, hvad der står i vores magt for at få sandheden frem i den her sag. Og jeg forstår godt familiens frustration over deres situation. Dorte og Jyttes sager er forældede.
Det er Randis sag til gengæld ikke. Altså i lang tid, der har jeg ikke rigtig ville gå til politiet. Der er jo mange episoder, jeg kan huske, at det er kun en af tingene, jeg har fortalt til dem. Og jeg har ikke haft lyst til at gå til politiet med de næste ting. Hvorfor ikke? Fordi at jeg tror, altså det er hårdt for det første at gå til politiet og skal snakke med dem og sådan noget. Og for det andet, så når man er bange for, at de alligevel ikke gør noget ved det. Men altså nu har jeg alligevel fået mere styrke, så nu vil jeg gerne gå til politiet snart, tror jeg, når jeg får endnu mere styrke. Jeg elsker Dorte, ja. Altså, og jeg vil gøre alt for at hjælpe hende, og også at sandheden skal komme frem. Bruger børn seksuelt er vel noget af det mest nederdrægtige, der findes. Noget, som de fleste af os tager skarpt afstand fra, og som vi, hvis vi får kendskab til det, vil have skal undersøges af myndighederne, så ofrene kan få hjælp, og den skyldige bliver stillet til ansvar. Men sådan er reaktionen tilsyneladende ikke hos alle. I det indslag, de nu skal se, fortæller flere kvinder om seksuelt misbrug. I deres nød gik de til deres trossamfund, Jehovas vidner, for at få hjælp og blev blot bedt om at holde mund. En dobbelt straf, som ifølge en række vidner ikke er ualmindelig i det lukkede miljø, der udgør Jehovas vidner. Vi skal til Nordjylland. Her møder vi Dorte Tveiti, 38, gift, mor til 3. For 2 år siden begyndte hun at huske ting fra sin barndom. En barndom, der har mærket hende for livet. Jeg lå i min seng om aftenen, når jeg skulle sove, og jeg tog altid dynen helt op over hovedet. Og jeg svedte simpelthen, men jeg tog ikke tage dynen væk, fordi jeg var så bange. Og nogle gange så rystede jeg så meget, at sengen den simpelthen gik frem og tilbage. Dorte Tveiti er den yngste af 3 søskende. Hun er opvokset på en gård i den lille landsby Morum i Nordjylland. Noget af det første, jeg kunne huske, det var, at jeg sad på en divan, hed det, i stuen, og Henry kommer hen imod mig. Og tvinger mig så til oral sex. Det er noget af det første, jeg kan huske. Hvor gammel var du der? Da jeg var 4 år. Faren Henry var landmand, og moren gik hjemme i det lille lokalsamfund, hvor enhver passede sit. Dorte Tveiti forsøgte en enkelt gang at fortælle en lærer om misbruget, men faren fik det at vide. Og der får jeg simpelthen så mange tæv. Og jeg siger, hvorfor har du sagt det? Det er ude i stallen, han gennemtæver mig, så det sidste, der kaster jeg blod op. Så det er virkelig en ordentlig omgang, jeg får, fordi jeg har sagt det. Misbruget fortsatte og kulminerede, da Dorte Tveiti var 12 år. Hun blev gravid med farens barn. Så siger jeg til min far, hvad skal vi gøre med det her barn? Så siger han, det skal jeg nok ordne. Så kan jeg godt regne ud, hvad der skal ske, for han er en meget voldsom mand. Der ved jeg godt, han vil simpelthen slå barnet ihjel. Og den aften, jeg så føder, det er mellem 11 og 1 om aftenen. Der tager han så barnet og går ud i køkkenet. Og hun græder, det er en lille pige, og hun græder hele tiden. Hun er sund og frisk. Og hvad sker der så? Så går han ud i køkkenet, som ligger lige oppe i stuen, og lukker døren. Så går der ikke ret mange sekunder. Så stopper hun bare lige med at græde lige på en gang. Hvorfor gjorde du ikke noget? Hvad skulle jeg gøre? Jeg var jo fanget. Jeg kunne ikke gøre noget som helst. Jeg tænkte slet ikke på at gøre noget. For jeg var så vant til at blive mishandlet. Hvad gjorde din mor? Jamen hun rydder op efter fødslen. Og får mig, vasker mig og får mig tøj. Så kommer jeg hen og ligger i sofaen. Hun kommer med en ostemad til mig og et glas mælk. Jeg stiller på sofabordet. Og så går hun ud i køkkenet. Og jeg kan høre, at de står og taler lavmælt sammen. Og så kommer de begge to ind i stuen. Og der er ikke tændt lys i den ende af stuen, hvor jeg ligger. Og stiller sig. Ligesom ved siden af det sofabord, der står der. Og Henry står tættest på sofabordet, og hun står ved siden af.
Og så siger han til mig, den er død. Det her skal vi ikke snakke om til nogen. Og så blev der aldrig snakket om det mere? Aldrig. For 2 år siden, 24 år efter det skete, trådte Dorte Tveiti frem med anklagerne, men hun havde oddsene imod sig. Ingen kunne bekræfte graviditeten. Det er jo hårde beskyldninger, du kommer med mod din far. Det er drab, og det er overgreb, og de kommer så mange år efter. Så vil der være nogen, der vil være foranledet til at sige, at det er nu også sandt. Men altså, jeg kan jo huske i detaljer, hvad der er sket. Hvad tøj jeg har haft på, og hvor det foregik hen præcist i lokalet, og de følelser, jeg havde. Lugten af det mælk, jeg får, og den ostemad. Altså, jeg kan huske alt, hvad der er foregået. Men der er lige gået 20 år, hvor du ikke kunne huske det? Ja, men det har været så voldsomt, at jeg har været nødt til at gemme det væk. Jeg kunne simpelthen ikke klare at gå og tænke på det. Dorte Tveiti står svagt med sine anklager, da hun først erindrer graviditet og overgreb så mange år efter. Men hun har en række vidner, der bestyrker hendes forklaring. Dorte Tveitis storebror vil af hensyn til sit arbejde gerne være anonym. Mens han boede hjemme, var han vidne til flere episoder. Det jeg husker et eksempel på, det var det var i en stol, hvor Dorte hun sad på knæerne af sin far, og så jeg, at han gav et rigtig tungekys. Og så tænkte jeg selv, det var da mærkeligt noget. Det er da noget, man gør ved sine børn. Det er da, når folk de kommer sammen. Også. Det er da ikke, det gør man da ved sine børn. Dorte Tveitis anklager mod faren står ikke alene. Også storesøsteren anklager faren for misbrug. Af personlige årsager ønsker hun imidlertid ikke at medvirke her. Nu fortæller også farens barnebarn om overgreb. Det var så en i måneden, at han gjorde det. De ting, jeg kan huske. Det lyder ikke så meget. Nej. Sagde du nogensinde til ham, at han skulle lade være, eller du ville hjem, eller? Ja, eller... Altså, der var en gang, hvor jeg så, at han gjorde det ved min bror. Og så da jeg gik rundt og kiggede efter, hvor de var henne, og så jeg så, at de gjorde det. Han gjorde det ved Rune, og så gik jeg hen og prøvede at skubbe ham væk, men så tog han mig omkring halsen og sagde, at hvis jeg sagde det til nogen, så slog han mig. Hvis jeg sagde det til mor og far, så slog han mig ihjel. De 2 kvinders historie kunne være foregået i en hvilken som helst familie i Danmark, men deres familie er samtidig medlemmer af Jehovas vidner, og tilsyneladende undrede flere vidner så også over farens overgreb, men ingen reagerede. Jeg kender der også nogen som andre, der har set det, som også en person, som jeg navn på, som sagde, at det var helt vimmeligt at se på, alt det køseri der. Hvorfor tror du ikke, folk gjorde noget? Det ved jeg faktisk ikke, at der ikke blev gjort noget ved, og inden for i år siden også, for det var de der vidne om også. Kirkens lov dikterer, at medlemmer skal rådføre sig med lederne i den lokale menighed, de såkaldt ældste, hvis der opstår mistanke om for eksempel misbrug i familien. Og Dorte Tveiti fulgte Jehovas vidners forskrifter. Hun henvendte sig til 2 ældste i menigheden, en fabriksarbejder og en vinduespudser. Deres bekymring var først og fremmest frygten for offentlig omtale. Det her, det har I nok ikke lyst til at melde til politiet, fordi så står journalisterne jo heroppe og ned ad vejen, og sådan en efterforskning, den kan tage meget lang tid. Altså, som om vi skulle bare miste modet og så lade være med at melde det her til politiet. Altså, vi følte, der lå en trussel i det på den måde, han sagde det. Hvorfor tror du, de reagerer på den måde? De vil for alt i verden dække over, at der sker sådan nogle ting. I stedet for at rydde op i det, så prøver de at dække over det. Også Randi Frederiksen forsøgte at få hjælp fra de ældste i hendes lokale menighed. Deres reaktion var utvetydig. De sagde, at de ikke troede på det. Og de behandlede os meget dårligt. Jehovas vidner råder kvinderne til at konfrontere faren med beskyldningerne. Parterne mødes i Års Rigsdal i Nordjylland.
Faren nægter beskyldningerne, og da påstand stod mod påstand, kunne Jehovas vidner ikke foretage sig yderligere. Dorte Tveiti gik derfor til politiet. Nu nedsatte Jehovas vidner et undersøgelsesudvalg. Et halvt år efter lød konklusionen. Min far, han skal betragtes som uskyldig. Og det her, der skal lægges låg på den her sag. Og der er ingen, der må snakke om det. Og det må vi heller ikke. De siger, at det er ikke sket. Og de gør ingenting ved det, og de siger, at han skal respekteres, eller han skal behandles ligesom alle andre. Der er ikke... Han er jo sådan en gammel mand, det er synd for ham, siger de. Hvad tænker du om det? Det synes jeg, der er latterligt, de siger det. De to kvinders oplevelse af Jehovas vidners håndtering af sagen er langt fra enestående. I Skotland fører politiet lige nu sag mod Jehovas vidner for at tilbageholde oplysninger om en far, der misbrugte sine børn. Og i USA verserer der flere sager, hvor Jehovas vidner har forsøgt at lægge slør over misbrugssager. Bill Bowen var for 2 år siden ældste i en Jehovas vidners menighed i den amerikanske stat Kentucky. Han fik som ældste kendskab til et medlem, der misbrugte flere børn. In my attempts to protect that child, as well as warn the congregation that he was a child molester, I was told by the organization, the legal department, to leave it in God's hands and to not report the matter. Når en ældste får nys om misbrug inden for Jehovas vidner, skal han rådføre sig med hovedorganisationen Vagttårnet i Brooklyn, New York. Jehovas vidners forskrifter skal følges af de lokale menigheder. En lov, som står over det øvrige samfundslove. So if the governing body says, theocratic procedure says, you do not report this, and you do not obey, then you're disobeying God. Men Bill Bowen besluttede sig for at gå imod Jehovas vidners øverste råd. Han stod frem i offentligheden og fortalte om organisationens mørklægning af sager om børnemishandling. The policy of Watchtower Organization or Jehovah's Witnesses by their leadership is 100% the same in any country in the entire world. So if you're in Denmark or if you're in Kentucky, you will follow the policy on how child abuse is investigated and how it is handled. I think the same problems that exist in the USA will continue to exist in Denmark, all across the country. Children are going to be molested. Child molesters are going to be protected. So the pedophile paradise is alive and well in the USA, and Denmark has their own pedophile paradise created by Watchtower policy. Dorte Tveiti har efter lang tids behandling fået det så godt, at hun snart vil begynde på en uddannelse som sundheds- og socialassistent. Randi Frederiksen begynder til januar på sygeplejeskolen. De er begge stadig medlemmer af Jehovas vidner, men kommer ikke i menigheden. De vil ikke være sammen med mig, selvom jeg ikke er udstødt. Nogle af mine veninder har jeg ikke hørt fra, og andre de har direkte sagt, at jeg er dårlig selskab. Den organisation, man altid har troet på, at retfærdigheden skete inden for den, og at sådan nogle mennesker tolererede man ikke. Så lige pludselig så finder man ud af, at der sker altså bare ikke noget. I hvert fald ikke med min far. Han skal bare betragtes som uskyldig, og vi skal bare ikke tale mere om det. Det er som at få rykket tæppet væk under sig. Efter lang tids efterforskning har politiet henlagt sagen mod Dorte Tveitis far. Anklagerne om overgreb er forældet, og det har ikke været muligt at finde liget af Dortes datter. Hun håber dog stadig på, at det lykkes. Jamen altså, jeg tænker på hende hver eneste dag. Hun er jo en del af mig. Og det vil hun jo blive ved med at være. Hvad vil give dig ro i forhold til det her barn? Det var, hvis man kunne finde hendes lig og få hende begravet, og jeg kunne have et sted at komme hen. Det tror jeg vil give mig ro i sjælen. Erik Jørgensen, hvad gør I i Jehovas vidner, når et eller flere medlemmer anklager et andet medlem for incest? Jeg ved ikke, om jeg lige må først sige her, at nu har jeg fulgt det, som har været her på tv. Og det har jeg det utroligt dårligt ved. Altså for det første har jeg stor medfølelse med Dorte, som har sådan nogle erindringer, som hun altså åbenbart ikke kan få afklaret. Jeg har det også dårligt med, at
vores menighedsorganisation, altså Jehovas Vidner, bliver bragt i miskredit på et fuldstændig urimeligt grundlag, fordi vi afskyr børnemisbrug, og vi griber ind. Kan du så ikke forklare? Jeg har det også dårligt med en ting mere. Jeg har det også dårligt med, at en ældre mand, der 3 gange er blevet frikendt ved politiet, at han kommer ud for det, jeg vil kalde et mediejustitsmord. Hvis vi vender tilbage til sagen om lidt, så vil jeg godt have til at svare på spørgsmålet. Hvad er proceduren? Hvad gør I i Jehovas Vidner? Det vil jeg meget gerne svare på. Jeg kan sige, at hvis der bliver rejst en anklage om misbrug i en menighed, børnemisbrug, så kontakter vedkommende os i Holbæk på vores landskontor. Og det er fordi, det er forholdsvis sjældent, det sker. Og det er mange menigheder, der aldrig prøver at have det, så der søger man råd der. Og jeg kontaktede vores tjenesteafdeling, der tager sig af det spørgsmål. Og de sagde, vores første ønske er at hjælpe og beskytte barnet. Så vi siger til forældrene, gå til lægen, gå til de sociale myndigheder, og lad også være med at udspørge barnet, fordi det kunne forplumre en senere undersøgelse. Så vores første ønske er at hjælpe børnene, altså offeret. Men hvis vi så ser på det indslag, som du lige har set, så får de her mennesker jo at vide, at de skal holde mund. Er det en del af jeres politik? Er det en korrekt procedure? Det er bestemt ikke en korrekt procedure. Hvis vi bliver præsenteret for en sådan anklage, så må vi sige, at børnemisbrug er en så grov forbrydelse, så den bør bringes til myndighedernes kendskab. Og det er den tilskyndelse, vi giver i sådan nogle situationer. Så de ældste, altså jeres ledende medlemmer i afdelingen i år, som der var tale om, skulle altså med det samme sagt, det skal I gå til myndighederne med? Jeg kan ikke kommentere den sag, men jeg kan bare sige, at den sag er åbenbart så vanskelig, så hverken vi eller politiet kan nå til en afklaring af den sag. Men man kan vel også sige, at det er vel heller ikke jeres opgave i første omgang at nå til den afklaring. Efter det, du har beskrevet som jeres procedure, så er det vel også opgaven for de ældste af de ledende medlemmer at sige, det må myndighederne tage sig af. Jo, men myndighederne har også taget sig af denne sag her. Så er der det, som Bill Bowen, tidligere ledende medlem i Kentucky for Jehovas Vidner, han siger. Han siger jo i og for sig, at det er reglen snarere end undtagelsen, at man lægger låg på den slags sager. Hvad siger du til det? Jeg kan jo ikke kommentere, hvad Bowen har været ude for. Jeg kan bare sige, hvad der er vores procedure her i landet. Og det er, at vi skal gøre alt, hvad vi kan for at beskytte barnet mod yderligere misbrug og sørge for, at det kommer i professionelle hænder, hvor man gør noget for at hjælpe det på den bedst mulige måde. Og så prøver vi på at gøre noget for at beskytte miljøet i vores menighed. Så det vil sige, at den, der har misbrugt børn, tager vi sagen op med, når vi har sørget for, at barnet er i sikkerhed under behandling, så gør vi, hvad vi kan for at tage os af misbrugeren. Og børnemisbrug er en afskyelig forbrydelse, og det betyder også, at det er jo eksklusionsgrund hos Jehovas Vidner. Men det, som Bill Bowen siger, det er jo, at eftersom det er det styrende råd i USA, der er det øverste organ for hele verden, også for jer, så er politikken den samme. Kan du garantere for, at der ikke bliver lagt låg på i den slags sager i Danmark? Det kan jeg godt garantere for. Men jeg kan ikke garantere for, at vi altid op igennem årene, når det tid efter anden er kommet op, at der ikke er sket fejl. Vi gør også alt, hvad vi kan for at gøre vores procedurer bedre, for at sikre børnene bedst muligt. Og det vil sige, at vi gør for eksempel det, at vi har taget en kontakt med Red Barnet, for at få deres hjælp til at tage os af sagerne på den bedst mulige måde. Vi prøver ikke på at skjule det eller lægge låg over det. Den bedste måde, vi kan tage os af det, det er, at vi tager os af vores børn, og også på den måde beskytter samfundets børn i almindelighed. Tak skal du have. Vi har naturligvis forsøgt at få fat på Dorte Tveitis far, men han har ikke reageret på vores henvendelse. Vurderes. Sådan sagde talsmanden for Jehovas Vidner til dags dato her på TV2 i aftes. Men som vi skal se nu, så ser virkeligheden anderledes ud. Efter at 2 kvinder i aften stod frem og fortalte om seksuelt misbrug begået, da de var børn inden for Jehovas Vidner, gjorde talsmanden menighedens holdning klar. Børnemisbrug er en afskyelig forbrydelse, og det betyder også, at det er jo eksklusionsgrund hos Jehovas Vidner. Men en 4 år gammel sag viser noget helt andet. Her blev en bedstefar og en onkel idømt henholdsvis 8 måneders betinget fængsel og psykiatrisk behandling for misbrug af en pige fra hun var 7 til hun var 11.
Begge er stadig medlemmer af Jehovas Vidner. Der kan i en sådan eksklusionssag være nogle helt specielle forhold, der gør, at vedkommende kan forblive i menigheden under opsyn. Blandt Jehovas Vidner er det nemlig ikke nok at være dømt. Bedstefaren i sagen fra Korsør nægtede sig skyldig. Han har ikke erkendt sin skyld, og derfor er det også stået påstand mod påstand. Han er blevet dømt ved myndighederne, men vi har ikke kunne foretage os andet i vores menighed, at han har fået frataget sin tillidshverv. Så han er blevet dømt ved en dansk domstol, men I tror så, eller tvivler stadig på, at han er skyldig? Der er nogle sager, hvor tingene står påstand mod påstand, og der kan vi ikke gribe ind. Men han er blevet dømt ved en dansk domstol? Ja, det er han. Men påstand står mod påstand, og den dag i dag påstår han, at han er uskyldig. Misbrugssager undersøges også internt i Jehovas Vidner af en særlig komité, der henholder sig til Bibelen. Bibelen siger, at der til en sag skal være 2 eller 3 vidner, for at den kan afgøres i menighedssammenhæng. Selvom pigens onkel erkendte sin skyld i retten, er heller ikke han blevet ekskluderet. Nej, fordi der har åbenbart været nogle formildende omstændigheder i den situation, og man har haft tillid til, at han ikke ville gøre det igen. Også den misbrugte piges familie er stadig medlemmer af Jehovas Vidner og kan risikere at møde de dømte. Hvordan har I det med det? Jamen, hvordan skulle vi have det med det? Altså, det er den mulighed, der er jo også i det almindelige samfund. Informationschefen for Jehovas Vidner kan umiddelbart komme i tanker om 2 sager i de sidste 5 år, hvor medlemmer af Jehovas Vidner rent faktisk er blevet ekskluderet af menigheden. Begge har været tilstået til sager. Trafikkaos i... Sådan rigtig robust at se på. På et tidspunkt konfronterer Dorte sin far med spørgsmålet om, hvad de skal stille op med barnet, der når som helst kan melde sin ankomst. Det skal jeg nok finde ud af, sagde han. Der vidste jeg, hvad der skulle ske. Der gik det op for mig, hvad han ville gøre. Det kunne jeg ligesom regne ud på den måde, han sagde det på. At det barn skulle ikke have lov at leve. Der blev jeg klar over det, og det var forfærdeligt. I dag husker Dorte tydeligt den dag, fødslen gik i gang. Mor, siger jeg. Og forklare, hvad der er sket, siger hun. Om det er bare vand, der er gået, det er helt i orden. Altså, de er venlige nok mod mig der. Der er ikke noget. Og så kom jeg jo ind i stuen, og det gør bare ondt. Og så kom jeg op og ligge, og så får jeg pressevejer. Og jeg kan ikke sige, hvor mange pressevejer jeg har. Men der går ikke ret lang tid, så føder jeg. Og det er en lille pige. Og hun græder, det lille barn. Hun er bare helt i orden. Og så går han ud i køkkenet. Det er lige oppe af stuen. Og hun græder jo hele tiden. Så lukker han døren. Så går det ikke ret lang tid. Så holder hun op med at græde. Og så siger han, den er død. Det her skal vi ikke snakke om til nogen. De fandt ingenting, for det var så mange år siden, at de bitte knogler, de var opløst. Uden et lig er det selvfølgelig svært at gennemføre en drabsag. Jeg tror, at der kan sidde nogen her i Nordjylland med en viden om det her. Og kunne give et fingerpeg om, hvor man kunne finde liget. Og det håber jeg virkelig, hvis der er nogen, der sidder med en viden, at de vil komme frem med den nu. Hvad skal der til, for at man kan genoptage sådan en sag her? Jamen, som jeg sagde, så drabsager forældes jo aldrig. Så hvis der kommer nye væsentlige oplysninger frem i sagen, så kan den selvfølgelig altid genoptages. Men altså, tiden arbejder jo lidt imod. Altså, det gør det jo ikke nemmere, jo længere tid der går, at eftersøge et lig af et spædbarn. Jamen, det er alvorligt. Men det er nemt sikker for, det er indrømme. For han burde have en straf. Dorte og hendes søskende er vokset op i et hjem, hvor troen på Jehovas Vidner spillede en stor rolle. Siden sagen er kommet frem, har her ikke været megen opbakning at hente. Tværtimod har Dorte, hendes mand og søster fået at vide, at de risikerer at blive udstødt, hvis de omtaler sagen i pressen. For de fleste en hård straf. Det er der jo ikke noget at gøre ved. Jeg siger sandheden og Bibelen.
den opfordrer til, at man siger sandheden. Og Gud, han vil have sandheden frem, og det er det, jeg gør nu. Det er gør utroligt ondt, at den måde, vi er blevet behandlet på, at de ikke har gjort ham noget, det kan vi ikke gøre noget ved, jo, fordi politiet har ikke gjort ham noget, eller fængslet ham. Men den behandling, vi har fået i hele sagen, den har vi utroligt svært ved at takle. Det sårer utroligt meget. Søstrene har afbrudt al kontakt til forældrene, der i dag bor i en by i Himmerland. Altså det, jeg længtes efter, da jeg begyndte at huske det her, det var, at han ville sige til os, at jeg er virkelig ked af det, jeg har gjort. Nu vil vi prøve at finde ud af, hvordan vi kommer videre. Men det eneste, han sagde til os, det var, at hvorfor vi var så onde ved ham at komme og sige det her 40 år efter. Og at vi skulle tage og bede til Jehova, og ikke bede til dæmonerne, sagde han. Iskoldt. Det var meldingen, vi fik. Dorte og hendes mand giver ikke op. De har stadig et håb om at finde livet af Dortes datter. Hvor vi kunne få det begravet, og vi havde et sted, hvor vi kunne komme op og besøge det på en måde. Og få givet det et navn også, hvis man kunne gøre det. Jeg ville gerne have et sted, hvor jeg kunne gå hen og sige, her er mit barn. Det ville betyde så meget for mig. TV Nord gør endnu en gang opmærksom på, at Dortes far ikke er blevet dømt. Han er desuden blevet tilbudt at medvirke i programmet, men har ikke ønsket det. Det er jo en dybt ulykkelig barn, der sidder der. Og med mørke rande under øjnene og sover aldrig godt. Og bare den der følelse, som jeg også kan huske, altså det her liv, det er ikke værd at leve. Så længe 37-årige Dorte Tveiti overhovedet kan huske tilbage, er hun blevet seksuelt misbrugt af sin far. En skæbne, hun deler med sin 7 år ældre søster. Altså jeg har også været udsat for det mange gange. Men jeg tror, jeg er ret god til at pakke følelser væk. Jytte Frederiksens børn har også været udsat for incest. Det var når min bror og mig, vi var på ferie deroppe. Hvad så? Ja, så gjorde han det. Både ved mig og ved min bror. Det var sex. Ja, det var seksuelt ind i munden. I denne udsendelse fortæller Dorte hendes søster Niese om, hvordan de som børn er blevet seksuelt misbrugt af en og samme person, deres far og morfar. De fortæller også om, hvordan de føler sig svigtet af det trossamfund, Jehovas vidner, de er vokset op med. De mener, organisationen har gjort alt for at dække over sagen. Store vasker skal foregå indenfor, sådan at det ser ud som, det er så pænt det hele. Jeg var så gået til politiet, på grund af, at jeg havde været udsat for seksuel misbrug. Og det var de meget gale over, at jeg havde gjort. Fordi at det skulle vi først have haft lov til af dem, af de ældste, som de ledende hedder. Altså det gør mig godt nok utrolig ondt, at de ligesom siger til os, at det kan altså godt være fantasier og ligefrem dæmoner, der har påvirket os til at få de billeder frem. Voksne, der har været udsat for incest i deres barndom, fortrænger ofte oplevelserne. For Dorte skulle der gå over 20 år, før minderne dukkede op. Det mest smertefulde af dem alle var i erindringen om, at hendes egen far gjorde hende gravid som 12-årig. Hun føder barnet hjemme på en landejendom uden for Års. Og så kommer jeg op og ligge, og så får jeg pressevejer. Og jeg kan ikke sige, hvor mange pressevejer jeg har. Men der går ikke ret lang tid, så føder jeg. Og det er en lille pige. Og hun græder, det lille barn. Hun er bare helt i orden. Og så går han ud i køkkenet. Det er lige oppe af stuen. Og hun græder jo hele tiden. Så lukker han døren. Så går det ikke ret lang tid. Så holder hun op med at græde. Og så siger han, den er død.
Det her skal vi ikke snakke om til nogen. Dorte beslutter sig for at tage sagen op inden for Jehovas vidner. Hun forestiller sig, at trosamfundet vil udstøde hendes far på grund af hans handlinger. Men sådan går det ikke. Et undersøgelsesudvalg kommer til den konklusion, at Dortes far er uskyldig. Til trods for, at det var almindeligt kendt i menigheden, at faren gav Dorte tungekys til møderne i rigssalen. Nu vil jeg nævne navn, men jeg kender der en person, som også har bemærket det her kysseri, som nu jeg nævnte før. Og personen har også sagt til mig, at det var helt vimmeligt at se på. Så der er andre end mig, der har bemærket det. Sådan siger Dortes storebror, der ønsker at være anonym. Vi ville gerne have lavet et interview med en fra undersøgelsesudvalget, men her springer man fra en aftale. Efter flere forgæves forsøg lykkedes det til sidst at få et telefoninterview med den præsiderende fra det udvalg, der netop har været med til at rense Dortes far. Jeg tror, at det er blevet vendt mange gange, at en ting er, hvis noget er sket, en anden ting er, man kan bevise det. De forlanger, at der skal være 2 øjenvidner til børnemisbrug. Og det er der aldrig. I 99% af alle tilfælde, der er der kun offret og den, der gør det uhyret. For det første siger de, at fortrængte minder, det har ingen værdi. Og at til en episode skal der være 2 vidner. Og det er jo ikke ret tit, at en voldtægtsforbryder inviterer tilskuere. Og det synes vi helt klart, det skal ændres. Og det håber vi, de gør. I USA sidder Bill Bowen, tidligere medlem af Jehovas vidner. Han har kendskab til over 5.000 incestsager inden for menigheden. I dag hjælper han ofre. En af dem, han har været i kontakt med, er Dorte. I was surprised when I heard her story, but then again, I was not surprised because I've heard horrendous stories involving children in abuse that involved horrendous acts committed against children. Child molesters are going to be protected. So the pedophile paradise is alive and well in the USA, and Denmark has their own pedophile paradise created by Watchtower Policy. Du kender også Bill Bowen, gør du ikke det, og har hørt om ham? Og han siger, at Jehovas vidner, det er et paradis for pædofile. Ja, nej, hvem han er. Men hvis jeg nu så siger, at Hans Jørgen og Dorte, de siger, at Jehovas vidner er et paradis for pædofile. Det har jeg ingen kommentarer til, end at det er det ikke, fordi vi klart tager os af sager, hvor sådan noget, hvor børnemisbrug er fremme. Fra Jehovas vidners side har der ikke været den store samarbejdsvilje til at medvirke i dette program. Vi har derfor søgt at finde svar på den religiøse bevægelses holdning til incest i bladet Vagttårnet. Her beskriver man, hvordan sager om misbrug skal takles. Hvis anklagen benægtes, må de ældste forklare den, der er fremkommet med anklagen, at menigheden fortsat betragter den anklagede som uskyldig, selv hvis der er mere end en person, som kan mindes at være blevet misbrugt af samme person. Child molestation means you took that child's innocence. You took its life away. It's worse than murder, because that child is marked for life. Med hensyn til Dortes graviditet mener Jehovas vidner, at de mangler beviser. Hvordan kunne du overhovedet skjule, at du var gravid? Jamen, jeg tog bare på og blev bare større simpelthen over det hele. Altså, jeg fik ikke en stor udstående mave. Det satte sig bare, altså jeg blev meget robust, meget bred over bagen og bare simpelthen kraftig. Og begyndte at gå i stort tøj, så kunne man jo heller ikke se de former, der var. Lige efter jul modtog Løgstør politi en anmeldelse fra en nu 36-årig kvinde. Hun siger, at hun som 13-årig blev voldtaget af sin far og fødte et barn. Hendes far dræbte straks barnet med moren som vidne. Politiet har gravet ved den ejendom, som familien boede i dengang, men det er ikke lykkedes at finde noget. Det er en sag, der er blevet efterforsket meget seriøst, som en drabsag, som er noget af det alvorligste forbrydelse, man kan begå. Jeg har ondt af hende, at hun skal bevæge god i de uvisse. For hun ved jo da selv, hun må få den lille.
Og hun er så også selv klar over, om det er sammen med faren. Hun har fået den. Men jeg har altid kunne huske noget helt fra, hun var, vi var nygift og sådan noget, der var et eller andet i vejen, men jeg kunne ikke sætte ord på, hvad der var jo. Jeg så, når hun blev misbrugt flere gange. Hvis det er ved de 1980 eller deromkring, så er hun ikke gået der i en par 20 år nu. Det er synd, det er helt sikkert. For at forstå Dortes spinkle håb om, at hendes lille datter ligger begravet på Næsborg Kirke øst for Løgstør, skal vi tilbage til en episode, der fandt sted i 1980. Her fortæller Svend Åge Jacobsen, at et graverægtepar fandt et barnelig. Ikke i en kiste, men et spadestik under jorden. Så siger de jo så, at de mener, det var faren, der har misbrugt hans datter. Og hun fik en lille sammen med ham. Og de mente, han har begravet den heroppe. Men du fik at vide, at det skal vi ikke snakke om. Så sagde kirkebetjenten til mig, der kan jeg sige, hvad er det for noget, det deroppe? Så sagde han, det snakker vi om. Men han kan jo godt være heroppe, en aften eller en nat, og så grave en hul her. Og så stopper han dernede. Der skulle gå over 20 år, før fortrængte minder om seksuelt misbrug dukker op i Dortes bevidsthed. I en sag eller sag omkring seksuelle overgreb af børn, er det jo ikke unormalt, at børnene i første omgang forsøger at fortrænge den forfærdelige oplevelse, de har været udsat for. Og vi ser der i hvert fald i andre incestsager her, der kan godt gå over, inden offer, altså de forurettede, kommer og anmelder det til politiet. Altså det, at man fortrænger, det er simpelthen en overlevelsesteknik, fordi at man kan ikke holde ud til at huske så voldsomme ting. Altså hvis man vågner næste morgen og har det i tankerne, så kan man simpelthen ikke holde det ud. Da Dorte deltager ved en jubilæumsfest på Års skole, får hun det dårligt. Barndomserindringer dukker op til overfladen. Det starter i glemt. Det mest smertefulde er erindringen om graviditeten. Den vender vi tilbage til, for incestforholdet startede længe før. Det længste, jeg kan huske tilbage, der var jeg 3 år, hvor det var samleje. Det var forfærdeligt, og jeg vidste jo ikke, hvad det var. Jeg vidste jo ikke, hvad det var for noget. Men jeg vidste godt, det var et eller andet, som en far ikke skal gøre ved sit barn. Men senere kan jeg huske, da jeg nok været 4 år, hvor at han simpelthen løber efter mig ind i stuen. Og jeg er så rædselsslagen. Men han ler. Han synes, det er bare en leg. Det er sjovt for ham. Og han fanger mig og voldtager mig. Dortes 7 år ældre søster bliver også udsat for overgreb i barndomshjemmet. Når man hørte, at døren gik, så blev man jo fuldstændig knudet. Men så tænkte jeg, at så lukkede jeg følelserne væk. Og der er det nemlig. Følelserne kommer væk. Og så skal det bare overstås. Vi talte aldrig om det. Hvorfor ikke? Det kunne vi bare ikke. Det var så forfærdeligt. Der er nogle ting, der kan være så forfærdelige, at man simpelthen ikke kan tale om det. Hvad har hun betydet for dig? Jamen altså... Men lige have en pause. Ja. Og så også noget, jeg var så ked af. Det var Dortes blik. Hun havde meget sløede øjne. Det var ligesom at kigge på en blind, når man kiggede på hende. Og det var meget hårdt ved mig, fordi jeg prøvede på at beskytte hende så godt jeg kunne. Men tingene skete jo bare alligevel. Hvis ikke jeg havde haft min søster, så havde jeg ikke tid der i dag. Og når det var overstået, så tog jeg hende jo op til mig og trøstede hende så godt jeg kunne. Som barn forsøger Dorte at tage sit eget liv uden held. Samtidig fortsætter incestforholdet mellem far og datter. Da Dorte bliver 12 år, opdager hendes mor, at Dorte er gravid. Er det ikke længe siden, du har haft menstruation? Jo, det er det jo. Jamen, er det far, siger hun. Og det er det jo. Jeg går jo ikke med mænd og med drenge. Jamen, det skal vi nok ordne, siger hun. Der er hun sådan lidt venlig mod mig. Så tror jeg jo ligesom, der kan komme løsning på det. Men det kommer der jo aldrig. Og han bliver så utrolig vred. Hun fortæller ham det jo så. Og så ligger jeg og sover, og så kommer han og vækker mig. De er så også gået i seng og taler om det. Og jeg har været lige ved siden af deres soveværelse.
Og så hiver han mig ud af sengen og ind i hans seng, og så får jeg bare tæv med en livrem. Og siger han, din dumme tøs. Jeg blev fuldstændig tom indeni, da hun fortalte mig det. Og blev rasende. Var der ingen, der opdagede noget, siden af dine klassekammerater? Jamen altså, jeg blev jo ikke sådan gravid på den måde. Men det satte sig bare over det hele. Jeg blev bare utrolig bred. Utrolig bred over hofterne. Og manglende beviser, blandt andet liget af barnet. Hvordan synes du, Løgstør politi har taklet den her sag? Jamen, jeg kan sige, at vi i Løgstør politi har taget den her sag utrolig alvorligt. Vi har virkelig gjort, hvad der står i vores magt for at få sandheden frem i den her sag. Og jeg forstår godt familiens frustration over deres situation. Dorte og Jyttes sager er forældede. Det er Randis sag til gengæld ikke. Altså i lang tid, der har jeg ikke rigtig ville gå til politiet. Der er jo mange episoder, jeg kan huske, at det er kun en af tingene, jeg har fortalt til dem. Og jeg har ikke haft lyst til at gå til politiet med de næste ting. Hvorfor ikke? Fordi at jeg tror, altså det er hårdt for det første at gå til politiet og skal snakke med dem og sådan noget. Og for det andet, så når man er bange for, at de alligevel ikke gør noget ved det. Men altså at nu har jeg alligevel fået mere styrke, så nu vil jeg gerne gå til politiet snart, tror jeg, når jeg får endnu mere styrke. Jeg elsker Dorte, ja. Altså, og jeg vil gøre alt for at hjælpe hende, og også at sandheden skal komme frem. Bruger børn seksuelt er vel noget af det mest nederdrægtige, der findes. Noget, som de fleste af os tager skarpt afstand fra, og som vi, hvis vi får kendskab til det, vil have skal undersøges af myndighederne, så ofrene kan få hjælp, og den skyldige blive stillet til ansvar. Men sådan er reaktionen tilsyneladende ikke hos alle. I det indslag, de nu skal se, fortæller flere kvinder om seksuelt misbrug. I deres nød gik de til deres trossamfund, Jehovas vidner, for at få hjælp og blev blot bedt om at holde mund. En dobbelt straf, som ifølge en række vidner ikke er ualmindelig i det lukkede miljø, der udgør Jehovas vidner. Vi skal til Nordjylland. Her møder vi Dorte Tveiti, 38, gift, mor til 3. For 2 år siden begyndte hun at huske ting fra sin barndom. En barndom, der har mærket hende for livet. Jeg lå i min seng om aftenen, når jeg skulle sove, og jeg tog altid dynen helt op over hovedet. Og jeg svedte simpelthen, men jeg tog ikke tage dynen væk, fordi jeg var så bange. Og nogle gange så rystede jeg så meget, at sengen den simpelthen gik frem og tilbage. Dorte Tveiti er den yngste af 3 søskende. Hun er opvokset på en gård i den lille landsby Morum i Nordjylland. Noget af det første, jeg kunne huske, det var, at jeg sad på en divan, hed det, i stuen, og Henry kommer hen imod mig. Og tvinger mig så til oral sex. Det er noget af det første, jeg kan huske. Hvor gammel var du der? Da jeg var 4 år. Faren Henry var landmand, og moren gik hjemme i det lille lokalsamfund, hvor enhver passede sit. Dorte Tveiti forsøgte en enkelt gang at fortælle en lærer om misbruget, men faren fik det at vide. Og der får jeg simpelthen så mange tæv. Og jeg siger, hvorfor har du sagt det? Det er ude i stallen, han gennemtæver mig, så det sidste, der kaster jeg blod op. Så det er virkelig en ordentlig omgang, jeg får, fordi jeg har sagt det. Misbruget fortsatte og kulminerede, da Dorte Tveiti var 12 år. Hun blev gravid med farens barn. Så siger jeg til min far, hvad skal vi gøre med det her barn? Så siger han, det skal jeg nok ordne. Så kan jeg godt regne ud, hvad der skal ske, for han er en meget voldsom mand. Der ved jeg godt, han vil simpelthen slå barnet ihjel. Og den aften, jeg så føder, det er mellem 11 og 1 om aftenen. Der tager han så barnet og går ud i køkkenet. Og hun græder, det er en lille pige, og hun græder hele tiden. Hun er sund og frisk. Og hvad sker der så? Så går han ud i køkkenet, som ligger lige oppe i stuen, og lukker døren. Så går der ikke ret mange sekunder. Så stopper hun bare lige med at græde lige på en gang.
Hvorfor gjorde du ikke noget? Hvad skulle jeg gøre? Jeg var jo fanget. Jeg kunne ikke gøre noget som helst. Jeg tænkte slet ikke på at gøre noget. For jeg var så vant til at blive mishandlet. Hvad gjorde din mor? Jamen hun rydder op efter fødslen. Og får mig, vasker mig og får mig tøj. Så kommer jeg hen og ligger i sofaen. Hun kommer med en ostemad til mig og et glas mælk. Jeg stiller på sofabordet. Og så går hun ud i køkkenet. Og jeg kan høre, at de står og taler lavmælt sammen. Og så kommer de begge to ind i stuen. Og der er ikke tændt lys i den ende af stuen, hvor jeg ligger. Og stiller sig. Ligesom ved siden af det sofabord, der står der. Og Henry står tættest på sofabordet, og hun står ved siden af. Og så siger han til mig, den er død. Det her skal vi ikke snakke om til nu. Og så blev der aldrig snakket om det mere? Aldrig. For 2 år siden, 24 år efter det skete, trådte Dorte Tveiti frem med anklagerne, men hun havde oddsene imod sig. Ingen kunne bekræfte graviditeten. Det er jo hårde beskyldninger, du kommer med mod din far. Det er drab, og det er overgreb, og de kommer så mange år efter. Så vil der være nogen, der vil være foranledet til at sige, at det er nu også sandt. Men altså, jeg kan jo huske i detaljer, hvad der er sket. Hvad tøj jeg har haft på, og hvor det foregik hen præcist i lokalet, og de følelser, jeg havde. Vi ved nu, der har gået rygter om det, da hun var barn. Da det skete, at hun var begyndt at trives. Lagde du aldrig mærke til noget med hensyn til, at hun lagde sig ud, Dorte? Nej, fordi altså, der blev jeg holdt udenfor. Altså, jeg flyttede hjemmefra den 1. oktober 76. Og jeg kunne ikke forstå, at de ville ikke besøge mig. Kong Salomon siger klogt, kast dig ikke forhastet ud i en retssag. Med tiden vil du måske affinde dig med, at sagen går i glemmebogen. Forfatteren Jane Aamund er nær ven af familien. Hun mener, der er god grund til at få kastet lys over, hvad der er sket. Det gjorde mig forfærdeligt ulykkelig, at der ikke var nogen der, hvor hun skulle søge sin støtte i sin egen kirke, der ville tro på hende. Så det må være forfærdeligt, for det er jo en forfærdelig skæbne at bære på. Jehovas vidner er ikke en del af verden og deltager ikke i denne polemik. Fra sit hjem i Vestjylland opfordrer Jane Aamund Dorte til at kæmpe videre. Du bliver nødt til at gå hele vejen, også selvom det betyder, at I må sætte jer op mod den sigt, der selvfølgelig vil prøve på at skjule det. Opbakningen fra Jane Aamund har betydet meget for Dorte. Altså man er så vant til at få verbale tæv og fysiske tæv. Det kan man forholde sig til, fordi så kan man ligesom trække sig ind i sin skal. Men når folk viser venlighed, det er næsten ikke til at klare. Siden Dorte fik løst op for fortrængte minder, har hun og hendes mand haft det svært. Samtidig har de skulle tage sig af parrets 3 sønner på 3, 6 og 10 år. De har mange gange hørt Dorte, hun ligger og græder i vores soveværelse. Og så kommer de hen til mig og så siger, at nu ligger mor og græder igen. Det er uhyggeligt, fordi at jeg ved, at Dorte er ked af det, og vores børn bliver også ked af det, når de hører mor græder. Ligesom Dorte fortrænger Randi de seksuelle overgreb. Randi overvejer flere gange selvmord som eneste udvej, indtil hendes mor får hende i behandling. Altså, jeg græd mange gange. Jeg kunne græde en hel dag, og jeg vidste ikke, hvorfor jeg græd. Incestforholdet mellem Randi og hendes morfar fandt sted fra hun var 8 til hun var 12 år. Jeg blev truet med, at jeg ville blive slået ihjel. En gang der tog han sådan en stor køkkenkniv på min hals og sagde, at hvis jeg sagde det til min mor og far, så slog han mig ihjel. Og det var fordi, at det var sket en aften, og så da han var gået, så gik jeg ud i gangen, og hvor der var en telefon, og så ringede jeg hjem til mor og far, fordi jeg ville ikke turde ikke at sige til dem, hvad der var sket, men jeg ville bare sige, at jeg ikke ville være der mere, fordi jeg ikke kunne lide at være der. Så vi ville gerne hjem. Og så
Min far han tog sig telefonen, og så kom min bedstemor så ud, og de har nok hørt, at jeg ringede. Og så stod hun der, så kunne jeg ikke sige det alligevel. Først er det hårdt at ligesom indse, at man har været udsat for det. Men så, altså jeg har fået det bedre og bedre siden. I alt det her er der sket utrolig mange positive ting, og jeg har haft stor støtte af min mand, ellers så havde jeg slet ikke klart alt det her. Og mine søskende og mig er kommet meget tæt på hinanden, hvor vi før ikke rigtig havde noget med hinanden at gøre, og bare gik rundt hver for sig, og vi var ikke ret tit sammen. Og hvor vi så nu føler, at vi har en familie, det vi aldrig har haft før, det er simpelthen så dejligt. Nu har vi jo fået af, jeg vil sige 100% søskenforhold, men 1000%. Det er helt sikkert. Altså, det går rigtig godt nu. Og det er jo bare det, der skulle ske for mange år siden. Det er først inden for de sidste par år, Dorte er kommet tæt på sin storebror. Vi fik jo at vide, at han var et forfærdeligt menneske, og at ham kunne man ikke regne med og ikke stole på. Og da han så heller ikke ville være vidne mere, så var han, altså ham kunne vi simpelthen ikke have noget med at gøre. Han var meget forfærdelig. Og vi lå os altså narre af det. Men det gør ondt at tænke på, hvordan han har lidt. Og det kan jeg altså ikke lige snakke om. Men han betyder meget for dig? Dorte og Hans Jørgen er stadig Jehovas vidner, men nægter at komme til møderne. De vil gerne hjælpe andre, der har været udsat for incest, og hvis ikke de er vidner, må andre vidner ikke tale med dem. Er du ikke bange for, at det har en pris, at I står frem og fortæller om det her? Det er jeg sådan set ligeglad med, fordi sandheden skal frem. Og jeg synes også, ligesom vi hjælper andre i det her ved at stå frem. Det synes jeg, vi gør. At andre ofre også får en eller anden hjælp i det her. Og jeg håber også, at der er andre børn af Jehovas vidner, som vil stå frem og fortælle om, at de bliver misbrugt. Fordi jeg ved, at der findes mange børn her i Danmark, som bliver misbrugt. Og de får bare at vide, at de skal holde deres mund. Og de vil selvfølgelig ikke have det frem. Hvordan har du det med det? Jamen det synes jeg, der er forfærdeligt, for jeg synes, det er bedre, at de fik det frem, og så fik dem ud, der gjorde sådan nogle ting, i stedet for at dække over det. Dorte går til Løgstør politi. Hun anmelder sin far for incest og barnemord. Men sagen falder på grund af forældelsesfrist,